sammen og velkommen til. I dag vil jeg eksperimentere og lave en lille bombe. Jeg starter med at klippe den her sådan... hvad den hedder. Det kan jeg ikke lige huske. Så tager jeg en til fuld af det. Og så har jeg den. Så putter I eddike. Så klarer det. Så putter I det i låg. Sådan skal vi gøre. Så putter I lige det låg. Nu kommer det svære. Vi skal være roligt til at lukke det. Og I skal prøve at nå at kaste den. Det var så det.